Det her er MasterChef. Heidi er kampklar og bruger sin helt egen taktik. Den er død. Den er fed. Jeg skal forestille mig, at det er min ekskæreste. Jeg lægger ekskæresten på brættet i stedet for fisken og tager kniven og skærer hovedet af. Hold kæft, Heidi. Det er totalt urkvinde. Masser af aggressioner og bare fødder og blod ud over det hele. Og jeg lagde mærke til, at du flygtigt omtalte din ekskæreste, og så i stedet for at give den en oven i hovedet med den her, så jagte du bare en kniv i den. Du nåede to. Ja. Det er okay. Der er filet på den ene, i hvert fald.